Begrebet jogless drive, det findes mest af alt i teorien. Det bliver aldrig nogensinde 100% jogless. Man kan gøre, når du strikker rundt og skal strikke striber, så er det fuldstændig uundgåeligt at få sådan et lille bitte hak, ligegyldigt hvad du gør. Og grunden til, at du får hakket, det er, fordi når vi strikker op, så strikker vi i sådan, eller når vi strikker rundt, så strikker vi en opadgående spiral. Men man kan gøre de her hakker mindre synlige. Og i den her video her, der vil jeg vise min favorit til, hvordan at du gør de her striber mindre synlige. Og striberne på de her sokker her, mine julesokker 2020, opskriften den finder du ved at følge linket under videoen. De er jo super lette, fordi det er i børnestørrelsen bare 4 omgange med hver. Og i voksenstørrelsen, så er det 5 omgange med hver. Derfor så vil jeg også lige vise dig, hvordan jeg tager garnet med op, så jeg ikke hele tiden skal hæfte, og uden at det strammer. Jeg er klar til at gøre mit farveskift nu. Og det jeg gør her, det er, at jeg faktisk bare, uden at gøre noget, så tager jeg min farve op, som jeg skal strikke med. Og så strikker jeg en hel omgang i den farve. Det jeg skal være opmærksom på, det er, at jeg ikke får strammet for meget her. Altså sådan, at jeg får strammet fuldstændig til for den nederste masker herop til. Men det skal heller ikke være for løsen, så masken den hænger og slasker. Så det jeg gør, når jeg har strikket den første maske og lige strammet lidt til, det er faktisk bare, at jeg lige giver den sådan en lille nyk og ikke mere. Nu strikker jeg en hel omgang med den her farve her. Og bagefter, så skal jeg vise dig et lille trick, der gør, at hakket det bliver lidt mindre. Jeg har strikket en omgang, og det jeg gør nu, det er, at den første maske på omgangen, den løfter jeg lige løs af, sådan lige så forsigtigt bare over på den anden pind. Og så strikker jeg en omgang mere. Jeg er altså ude på omgang nummer 2. Og på den tredje omgang, fordi jeg jo strikker striber og gerne vil undgå at hæfte for mange ender, så skal jeg have taget den grønne med op. Så når jeg strikker den her omgang her, så viser jeg lige, hvordan jeg ligesom får vævet den grønne med op, uden at det kan ses og uden at det strammer. Sådan her. Nu har jeg altså strikket 2 omgange, og jeg skal strikke med den hvide. Men for at få den grønne med op, så tager jeg ligesom den grønne her indenfra, lægger den hen over den hvide en enkelt gang. Sådan der. Så se, så den ligesom, den er ikke snoet rundt om, men den har bare ligesom lagt sig foran den hvide nu her. Og så kan jeg strikke en omgang. Jeg kan faktisk strikke begge mine omgange med hvide her, for jeg skulle have 4 omgange. Og så, så er jeg klar til at skifte til den grønne igen. Nu ligger den jo her. Og det jeg skal være opmærksom på, når jeg kommer rundt igen, det er, at den kommer ind i, for nu er den udenpå. Men den skal ligesom ind i striktøjet igen. Så jeg giver dig lige en omgang mere. Så er jeg her. Og det jeg skal sørge for, det er jo bare, at mit grønne garn, det bliver herinde i striktøjet. Sådan så jeg igen kan strikke videre med den hvide. Når jeg skifter til det grønne, så gør jeg præcis på samme måde, som jeg har gjort nu her med de her 4 omgange med den hvide. Og det, der er vigtigt, når jeg skifter farven, det er jo, at jeg hverken får strammet for meget, eller at det hænger og er for løst her i kanten. For hvis jeg strammer for meget, så vil kanten ligesom trække sig sammen og hænge lidt, og hvis det bliver for løst, så siger det næsten sig selv, så har jeg sådan nogle store løse masker, der hænger og flander. Og begrebet jogless drive, det findes mest af alt i teorien. Det bliver aldrig nogensinde 100% jogless. Man kan gøre det fineste, man kan. Og jeg vil sige, når man så har fået sokken på her, så er det mindre synligt. Fordi så kommer der lidt mere 3D, og man bevæger sig og sådan noget. Men som sagt, når jeg strikker sokker, så vil jeg gerne have de her striber her, de peger ind mod hinanden, så jeg har dem inderst. Så det her, det er uden på foden, og det her, det er ligesom inderst, og så peger de ind. Julesokkerne 2020, de er jo lidt for cute, er de ikke? Og de findes jo fra størrelse 24 til 47.